1, 2, 3, and. Pas på tempo, I skal holde det samme tempo. Til sidste gang. Det er så godt. Kan I ikke være med på beepet, for man skal høre beepet lidt tydeligere? Beep. Det er min erfaring, at når du arbejder med musik, og så ikke bare med børn, men særligt med børn, så er det sådan, at de finder lynhurtigt ud af, at det bliver bedst, når man hjælpes. Altså, det kan ikke lade sig gøre at lave et enmandsorkester. Ja, det kan det godt, men ikke hvis opgaveoplægget er, at man skal lave noget sammen. De er fulde af musik. Altså, de har masser af lyde, de har masser af idéer, de har masser af associationsrækker i sig. Så de har fantastisk billedsprog. Så en af workshopens, mål er også at få dem til at være klar over, at der skal så lidt til i virkeligheden, at det bliver til musik, og at de ved, at det kan de faktisk gøre, og det kan de gøre hver dag. Altså hvis vi skal lave det, som vi gjorde i morges, med at huske, at hvis det er 4 to the bar, så er det 4 to the bar, ikke? Så er det 4/4, så skal vi holde dem. Jeg synes, workshoppen er god, fordi at, vi lærer noget om rytmer, og så bare sådan lave en sang sammen for fællesskabet. Faktisk skal vi tælle dobbelt så hurtigt. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Og læreren er rigtig god. Ja, det er ikke sådan, der var. Ja, sjov lærer. Ja. Hun sætter gang i mange ting. I skal nå at lave en rime. Vælge et par ord ud, som vi laver det der rimeforløb på. Det skal I nå, inden Per kommer. Gruppe 2, I får denne her, den hedder om at være en god kammerat. Vi skal hjælpe hinanden, ellers kommer husmanden. Vi finder et offer og får ham på stoffer. Jeg synes, musikken bringer et eller andet til mig, som om jeg hører noget trist musik, som sådan noget med en, der er død eller sådan noget. Så kan jeg godt blive sådan lidt sådan ked af det indeni på en måde. Og sådan glad musik, det får mig til sådan at føle, at jeg er glad og sådan noget, for måske lyst til lidt mere eller sådan noget. Hvordan kan man ellers definere, om noget det er mobning eller bare drill, eller hvordan det er? Det er den samme. Man er alene, og det er den samme, der bliver drillet. Mit navn er Ole, jeg går i skole og hader min skole. Jeg synes, jeg er klar, men også lidt larm. Jeg bliver misforstået og hele tiden slået. Den kreativitet, der i forvejen er i dem, den lokker man jo frem ved at lave et setup, som både kræver af dem, at de laver noget, som egentlig er et håndværk, og egentlig er, man skal bruge nogle værktøjer til, men samtidig også er sjov, og samtidig også har det der element af, og så kommer der nogen og gør det sammen med os. Øjne sidder tæt på min næse, så jeg er ikke så god til at læse. Jeg er i stor